Createarts intro til Powertex 2. Du har sikkert set vores første video på YouTube, hvor vi viser dig, hvordan man laver de her meget, meget spændende krakeleringer på malerierne. Du måske også blevet grebet af det og givet den fuldstændig gas og endt op i noget, der hverken er fugl eller fisk. Jeg vil vise dig på den her video, hvordan du kommer videre med noget, du måske har givet op til at ende med at blive et resultat som det her.